Hej skønne plantefolk, og velkommen til det gule køkken. Mit navn er Therese, og jeg er ret vild med planter. I dag vil jeg tage jer med ud i mit køkken. Jeg står allerede ude i mit køkken. Og lige om lidt så flipper jeg kameraet, og så vil jeg lave noget urtesalt med brændnælle. De er jo på vej frem nu. De pipler faktisk derudad. De har været fremme et par måneder faktisk. Først nede under sneen. Og så nu her, når sneen er væk og solen er taget til, så er de jo virkelig i gang med grokraften derude. Så man kan finde brændnælleskud rigtig, rigtig mange steder nu. Så på min tur i dag har jeg plukket brændnælle. Og jeg havde ikke nogen remedier med, så jeg plukkede bare dem, jeg fandt, og så kom jeg dem i mit tomme kaffekrus. Som I kan se, så havde jeg kun det her kaffekrus at samle brændnællerne i. Der er sådan cirka 2/3 af kruset. Så nu skyller jeg dem med vand, og når jeg har gjort det, så vil jeg prøve at lave noget brændnællesalt. Det er overhovedet ikke særlig svært at lave urtesalt. Alt man skal gøre er, at man skal bruge nogle urter. I det her tilfælde har jeg brændnælle. Så skal man bruge en morter. Man kan også godt blende dem i en blender, hvis man ikke har en morter. Og så skal man bruge noget salt. Jeg har noget helt almindeligt groft salt. Og en tallerken, hvor det kan ligge lige og dampe vandet af, inden at jeg så kommer det på et glas, når det er færdigt. Jeg har skyllet de her brændnæller, og det er sådan lidt på gefühl, om jeg skyller mine urter, inden jeg bruger dem. Nu har jeg plukket dem her, imens jeg gik tur med hunden, og det betyder jo, at jeg ved, der går hunde rundt, der hvor jeg har gået, og de kan jo muligvis have tisset på de her planter. Der er jo altid dyr, der kan have tisset på planterne. Hvis ikke det er en hund, så er det en mus, eller en ræv, eller et eller andet. Og egentlig så gør det mig ikke så meget. Men nu, når jeg nu ved, at jeg har plukket det, hvis nogle hundelufter ruter, så har jeg det alligevel bedst med, at de er skyllet. Men jeg vil simpelthen bare tage de her brændnæller op i morteren her. Ja, de brænder mig lidt. Jeg har bare skyllet dem, så de er stadigvæk... De er stadig aktive i deres brænde. Ja, så de brænder lidt. Når jeg plukker urter ude i det vilde, så synger jeg til dem, når jeg plukker dem. Det er mit sådan lille taksigelsesritual i forhold til de her planter. Der er mange måder at sige tak til planterne på. Og alene det her med, at man glæder sig over, at man kan finde dem, og man glæder sig over, at man kan bringe dem ind i sit køkken, og at man kan forene sig med planten, når man indtager den, er jo i sig selv en tak. Men jeg kan godt lide også at give på en eller anden måde, give et eller andet tilbage. Og det gør jeg på forskellige måder, og det er jo meget individuelt, hvad det er, der virker. Jeg synger til planterne, når jeg høster dem, og så siger jeg tak for hver plante, jeg høster også. Og sådan fungerer det så bedst for mig. Når man har kommet sine planter op, så skal man have dobbelt så meget i volumen af salt, som man har plante. Lad os lige prøve med det her i første omgang. Jeg er ikke helt færdig med at mixe det her. Jeg kunne selvfølgelig have lettet mit eget arbejde i forhold til at grinde det her, hvis jeg havde klippet urterne i mindre stykker, inden jeg havde kommet salt på, og inden jeg ligesom bare begyndte at mose dem sammen her. Ikke? Det er også ret vådt, fordi jeg jo havde skyllet urterne, og ikke lige havde givet mig tid til at lade dem ligge og tørre nogle timer. Så... Det kan man jo gøre, hvis man har skyllet urterne, så få dem tørret lidt, inden man tilføjer sit salt, og
Måske også få dem klippet i nogle mindre stykker, så skal man ikke mose så meget med sin morter. Nu synes jeg, at det her det er, ser ud som om det sådan er grindet godt nok. Det er meget fugtigt, til gengæld så dufter det også virkelig skønt. Hvis man godt kan lide den her skarpe, stærke, jordagtige brændenældeduft, og det kan jeg godt. Så sådan virkelig dejligt. Imens jeg har grindet her, har jeg også summet brændenælde ind i, det her urtesalt. Og det kan man jo gøre med, altså man kan arbejde med intention, og man kan kalde plantens styrker ind i, de ting, vi laver med planten. Og man kan kalde det ind, man har mest brug for, altså den egenskab, planten besidder, som man har mest brug for, kan man jo så kalde ind, imens man står her og moser salt og urt sammen. Og det kan man jo gøre med alle de forskellige urter, man kan lave urtesalt med. Jeg har kommet brændenældesaltet eller urtesaltet her ud på en tallerken. Og så har jeg lagt det i sådan et tyndt lag, og her skal det så lige ligge og tørre, inden jeg kan komme det på noget glas. Så det får du lov til, bare at stå her i mit køkken nogle dage og dufte herligt af brændenælde. Og når det har gjort det, og det er blevet tørt, så vender jeg tilbage til det igen. Det her brændenældesalt har fået lov til at stå her nogle dage og tørre. Det er blevet sådan en flaskegrøn farve, og jeg skulle helt klart have klippet planterne lidt i stykker. Men jeg har faktisk allerede prøvet at bruge det i en suppe, inden det var sådan 100% tørt. Og det smager virkelig, virkelig godt, men det har den her dybe, urtede smag nede under den her salte smag. Så det er faktisk virkelig, det er virkelig lækkert. Jeg tror godt, det kunne have været lidt pænere at se på, hvis jeg havde findelt urterne lidt mere, inden at jeg havde kvast det med morteren. Det var en video om, hvordan jeg laver brændenældesalt eller andre typer af urtesalt. Og nu har jeg simpelthen kommet det i det her glas. Det er et gammelt pestoglas, og så har jeg skrevet brændenældesalt udenpå, så vi ved, hvad der er i. Og så kommer det til at bo i mit køkken sammen med alle de andre krydderier. Jeg vil primært bruge det her salt i mit køkken, i min madlavning. Og det der er med urtesalt, og det der er så dejligt ved urtesalt, det er jo, at på den ene side, så kan man sænke sit saltforbrug, hvis salten har sådan en lidt mere dyb smag af urter. Og på den anden side, så får man jo også de her planters gode egenskaber med sig i madlavningen. Hvis man ikke ellers får brugt brændenælde, så kan man ved at bruge brændenældesalt faktisk få brændenælde med i sin madlavning. Og jeg har prøvet at bruge den her salt i supper, og den smager virkelig fantastisk. Så jeg vil anbefale, at man laver sig noget urtesalt. Man kan faktisk også bruge de her urtesalter i magi. Hvis man i forvejen bruger salt enten i magiske formularer eller i sine ritualer, så kan man jo tilføje forskellige urter til salten, og på den måde også drage urterne ind. Der er jo en del, der laver de her beskyttende cirkler af salt. Man skal helst nøjes med at gøre det indendør og ikke sådan udenfor, fordi jorden har ikke så godt af salt. Men jeg kan godt finde på at bruge det mest, hvor jeg hælder salt langs med dørtrinet, for at holde uvelkomne mennesker og væsener ude af mit hjem. Men man kan også lave de her cirkler. Og her ville det være en udmærket at have brændenælde med, fordi brændenælde jo er en marsplante, og det vil sige en plante, som er god til at holde folk og væsener på afstand. Hvis man også tænker på, at brændenældens den her brændende egenskab er også sådan afskrækkende at sige, at hold dig væk. Yes, det var det for denne her gang. Hvis du har nogle gode tips og tricks til, hvilke urter det kunne være lækkert at have med i en urtesalt, må du rigtig gerne skrive det her under, så vi andre kan lade os inspirere af, hvad du går og laver i dit køkken.
Ellers må du bare have en rigtig fantastisk dejlig dag. Håber vi ses en anden.